Danmark. Et lille land i centrum af verden. Men vi har nu ikke altid været så små. Vi skal tilbage til det Danmark, vi kender bedst. Dengang Danmark var det bedste land i hele verden. Dengang Danmark havde en rigtig konge, hvor størstedelen af vores økonomi var baseret på den søde sukkerhandel. Dengang Dannebrog fløj højt over St. Croix, og vi havde enormt mange slaver. Men var det nu så godt? Ja, for det var måske slet ikke så godt, som vi danskere går og husker det. Lad os prøve at se på, hvordan en slave faktisk havde det dengang. Vi tager udgangspunkt i ham her, vores ven. For god ordens skyld kalder vi ham dog Bo. Bo blev solgt og fragtet over Atlanten ombord på et propfyldt skib, hvor de lå som varer på et containerskib og ankom til sidst til de danske vestindiske øer. Heldigvis for ham ankom han til en dansk koloni, hvor de havde nogle rigtig gode forhold. Hvis man som slavegjort valgte at løbe væk, kunne man få den milde straf af at miste et ben eller små 150 piskeslag. De dansk-vestindiske øer var netop et sandt paradis. Måske bare ikke for de slavegjorte. Heldigvis kom der en forordning om forbuddet mod transatlantiske slaveri. Det betød, at slaverne endelig kunne være frie. Eller ikke helt alligevel. For forordningen gjorde det egentlig bare forbudt at transportere slaverne fra Afrika over til de dansk-vestindiske øer. Man måtte stadig godt beholde slaverne. Derudover tog det 10 år før forordningen trådte i kraft. Men bare rolig, for slaverne skulle jo kun vente 50 år for endelig at være frie. Ja, gode gamle Danmark. Gud bevarer Danmark.